Det skal vi prank on. Skal man den her? Så jeg kommer ikke gennem med mig. Jeg får også fremme med det her, og jeg kan se igennem. Hey Lukas. Har du trækket lige ned? Fuck, det var en bønner. Du skal slå mig. Okay, jeg tror lige, vi får en til med. Lukas, skal du være med? Gider du ikke? Fuck, sneen er dyb, mand. Fuck, jeg var tæt på at ramme, mand. Piger kommer i stedet. Det er ikke min numse i hovedet, Oliver. Nej, vi skal videre med det der. Nej. Nej, du flyttede dig, da jeg kastede. Ja, du kan. Oliver, du skal passe på. What the fuck? Men jeg ramte. Og fordi det er næste, der flyver at ramme. Jeg har ikke engang prøvet at kaste det net. Nej, nu så du ikke, hvor god jeg rammer. Fuck, det er flot egentlig. Æblemand. Fuck, det er koldt. Hallo, jeg har sne over det. Nej, og det er træet, han går hjem til regnen. Det er det. Jeg troede fandme lige, du... Jeg er stadig for helvede. Lort. Oliver, i dag, og jeg brugte bare sådan en lortefarve, så folk der gule pletter og sorte. Nej. Hvad, tissemand? Ja, prøv at komme. Ej, den er stået. Hvor er den?
Jeg klipper lige indtil vi kan lave en live. Vi prøver lige at grave den op, så... Og ham her kender I jo. Ja. Husk at tjekke min kanal ud. Husk at tjekke ham hans kanal ud. Jeg har en kanal. Jeg har også en. Alle sammen har en kanal her. Og ham her, han hedder jo Simon. Og ham her, den anden lille kedelige snebolkmand. Han hedder Tobias. Skråstreg Tobias. Nej, han hedder jo... Hvad nu han kalder sig selv, Borgerlig? Nej, hvad nu han kalder sig selv, Borgerlig? Ui! Skråstreg Tobias, han er et sneskovler. Fordi man må ikke blive noget, som man ikke skal have. Men det er kun, hvis vi siger, Jeg tror, at vi har fundet skålen, som vi får. Skråstreg Tobias, skråstreg sneskovlen. Hvad fanden er der? Au. vi bestemmer ikke over alt, så I kan bare holde jeres fede kære. Jeg tror, vi er døde. Ja, ikke nu. Ja, vi har en skål med Sneskovl. Hey, der er noget blødt, der med. Kom. Nej. Det er pose for helvede. Vi tæsker jo. Vi er fede pærker. De går rundt, de går. Nej, nej. Hold din kæft. Sneskovlen. Hvad fanden har jeg nu gjort? Kom efter. Hvad fanden har jeg gjort? Hvad har jeg gjort, mand? Sne på mit skærm nu. Bøsse mennesker. Sådan noget vi sagde, det skal I selvfølgelig ikke sige. Hvad hun beder mig, det er sådan, at gå hjem. Dildohoveder. Tobias, du kaster ikke den der skov sne efter mig. Nej, jeg gør det ikke på dig, men jeg gør det på Oliver. Dreng, jeg tror, vi skal løbe. Hvor er de henne? Nå, okay, de er på vej op til Fakt. Jeg vil lige ved at sige Faktor, men... Forklar. Jeg sparker til. Hvad fanden har jeg gjort? Sådan der. Oliver, gider du lige holde den her? Gider du lige holde? Hej. Hvad? Der er sgu da ikke en hund, der går dernede. Jo! Skal vi gå dernede? Ja, ja. Okay, så hopper du. Lort. Det er sgu da ikke lort. Hvad må du gøre? Hvem kan nu? Nej. Nej. Den virker ikke. Den har rødt, når den virker. Kom, lad os gå ned. Nej, men jeg glemte, det var Jonas. Hvad gør du? Jeg går ned. Nej, det gør du bare ikke. Jeg gør det også. Fuck, det er nemt. Ja, ikke også?
Oh my god, der er Skal pigge. vi så lige komme op? Nemt nok. Ja, det ved jeg sgu da. Den her pose. Vi går ned. Men vi prøver at komme op på mig. Ja, Tobias. Det kan du nemt bare sige. Hold op her, så. Se, Simon, han tager min vej. Jeg tager Tobias' populære vej. Hvor populær den er, man kan bare lige hoppe ned hurtigt. Fucking sjov. Hvem er ned igen? Mig. Nej. Gutter, I skal prøve at hoppe nu. Vi går i den samme rækkefølge. Ej, skal vi ikke gå sådan? Skal vi ikke gå sådan her, så går vi op der. Ja. Så går vi op der. Og så hopper vi ned. Alle drenge, jeg kan ikke komme op. Ad for helvede, Tobias, du tror, det er lort. Nej. Nej, er det ikke? Hallo, drenge, jeg går altså op. Der er masser af lort hernede. Nej. Hallo, mand. Hej. Skal vi tage ned igen? Ses. Kom, lad os hoppe ned igen. Hold hvor fedt der. Jeg skal lige vente på ham der. Og masser af lort. Vent da nu. Olli, kom nu! Olli, der er plads til, du godt kan være der. Vi er slet ved at bestige. Så er vi godt nok gode, var. Vi ser Mac Pro. Ja, så er vi bare gode, var. Og især. Det er One Pro. Du lader den trappe. Hvad? Jeg må ikke op der. Ja. Vi prøver lidt længere. Og det er fedt, og det er meget. Skubber du mig bare ned, eller? Simon, skubber du mig bare ned, eller hvad? Jeg prøver at tage en lidt længere vej. Den her vej. Den anden vej. Den vej. Ja, det bliver det. Ja. Hallo, lad være. Du gjorde det samme ved Oliver. Nej. Jeg skal gå den her. Oliver skubbede Simon der ikke ned. Det var han ikke. Fuck dig. Var det så Tobias, eller hvad? Hvad var det så, der skubbede dig, Oliver? Det var dig. Kom nu videre, Simon. Jeg kan stoppe. M6. M6, mand. Nej, ikke mere. Nå, jeg slutter af i den her video nu. Så. Ja, farvel. Jeg håber, I synes, det var en sjov